Hej alle sammen. Jer jeg kender, jer jeg kender mindre godt, og jer jeg ikke rigtig kender. Og velkommen til Nutid. Og tak for, at I ville vente i forhold til tidsplanen. Jeg har 19 sange, som jeg vil spille. Det er nogle, jeg selv har skrevet. Og den første sang hedder Idun. Og det er en sang, som jeg skrev til en af mine venner, som blev far for nogle år siden. Til en pige, der hed Idun. Og nu har jeg jo ikke selv børn. Men det med at få børn kan godt være en vild ting, uoverskuelig ting. Og alligevel måske nok noget af det smukkeste, som findes. Idun. Sin egen måde. Nogen kan faktisk blæse og have mel i munden. Men gribes og griber livet, men fanges og fanger det. Og på en uventet måde, man ikke havde forestillet sig, stod man pludselig der med hænderne fulde og næsten ikke plads til sit eget hjerte indeni. Men så ser man, at det største er i det mindste, at det hele er det hele værd. Så der er nærmest ingen grænser for hvad du kan. Man kan sige alting uden ord, i hvert fald det vigtigste. Og der findes 5, 6, 7 forklaringer, når kinderne bliver våde. Men så ser man, at det største er i det mindste, at det hele er det hele værd. Så der er nærmest ingen grænser.